Ja, det var jo så med nogle spændende nyheder, men nu skal vi over til en helt anden slags stof fra modebranchen, som vi lige har været i. Nu skal vi nemlig over til stoffer, fordi delstaden Christiania har nemlig 40 års jubilæum i dag, og derfor har vi sendt en nyhedsreporter ud til dem for at se lidt. Hvad kan du fortælle os, Marco Brander? Ja, hej Marco. Jeg har jo taget herhen til et af de rigtig slemme hashsteder, fordi vi skal jo ligesom vise lidt. Det er ikke i Christiania det her, det er et af de slemme hashsteder i Næstved, fordi vores tv-station ikke har så mange penge. Vi kan se, der er simpelthen skævfuld oven i livet. Det er bare ikke særlig smart. Men Christiania er jo faktisk lidt ligesom det her, man kan sidde og bare købe hash over det hele, og de fleste er ikke ligesom lidt skæve, selvom de ikke er altså, stoffer, de er jo et tiltagende problem, så det er derfor, at vi kan gøre ud af det. Det kan vi sige, at der er mange, som prøver at bekæmpe det lidt. Og jeg har også talt lidt med forskellige personer rundt omkring her i hjernet, og de udtalelser, der er de fleste udtaler, og for noget ulykker, så er der også nogen, der udtaler, stoffer ulykker, men det er også lidt. Men vi skal altså huske, stoffer er ikke smart, men kan. Nå. Ja, vi har lidt forbindelsesproblemer, men det han prøver at sige er, stoffer ikke er godt. Det er usundt, og man kan dø af det. Tilbage til dig, Sylvia. Tak. Ja, det var sådan set alt, hvad vi skulle have lige om det, men I kan se mere på vores hjemmeside, som I kan finde på internettet. Ja, det var over til nogle flere spændende nyheder i udlandet.